René, der lukkede mig med at tage med i foråret, fordi jeg var til noget kastekursus. Og ja, så har jeg været med siden. Det er så anden gang nu. Ja, det er en rigtig god tur socialt. Der kommer ikke nogen med herover, som er nogen, man ikke kan holde ud at høre på. Det er rigtig hyggeligt herovre. Også hvis man som mig kun har fisket med flue i et år, så er det rigtig godt at være over sammen med René. Jeg blev meget bedre fluekaster de to ture her. Jamen, det er første gang, jeg er over på Avernakø. Jeg synes, det er noget spændende fiskeri herovre. Så det er selvfølgelig det, jeg mener meget om almindelig kystfiskeri, men der er nogle spændende rev herovre. Dybt vand og store sten, og jeg fik der fire havre i går og en lille i dag. Så vi har der fanget godt med fisk. Jeg er nede fra Nord, altså Sønderjylland. Jeg kender jo René Gjerken. Så jeg har jo før været med ham ude at fiske forskellige steder, så det er derfor, jeg tog med ham herover for lige at komme over og prøve noget andet. Så vi har lige prøvet en tur til Avernakø og se, hvad det var for noget. Jeg synes, det er rigtig fint her. God mad, sover godt, og det er rigtig hyggeligt her.